Meet Captain Jack. Nordeuropas største monstertruck. Et 5,5 ton tungt monster, hvis speciale er at smadre biler. Den vender vi tilbage til. Motocrossartisterne holder show i Bogense, og der er masser af dækrøg. Virkelig meget dækrøg. Absurd meget dækrøg og forskellige stunts. Det er Daniel Tyrsted i den røde bil, der styrer showet. Det er nok at få lov til nogle ting, man ikke kan gøre i hverdagen. Altså, jeg må jo ikke køre på vejen og lave en brænder, for eksempel. Altså, noget røg med dækkene, og jeg må ikke lægge et strøm ud på vejen og sådan noget, jo. Og jeg må heller ikke smadre biler til hverdag. Så det er jo lidt sjovt. Showet er spækket med forskellige tricks i biler og på motorcykler. Og uanset hvordan der bliver kørt, så har de det sjovt. Hele tiden egentlig. Fra vi starter til vi slutter, der er egentlig adrenalin på, og skide sjovt. Man lægger faktisk ikke mærke til, at der er nogle mennesker her, når man kører derude. Tilbage til Captain Jack. For det er helt specielt at drøne rundt i en kæmpe bil, der kan mosle alt på sin vej. Jeg synes jo, det er sjovt, at jeg kan flyve med den. Der er bygget en støttedæmper på den nu her også, så jeg kan flyve med den nu. Det kunne jeg ikke førhen. Og også når jeg hopper over bilerne, noget folk synes jo, det er skide fedt. Det gør min dag god.